Ja, vi har så om spiseforstyrrelser med fagene idræt og biologi. Ja, en spiseforstyrrelse er en sygdom, der er betinget af flere faktorer, både sociale, kulturelle, personlighedsmæssige og biologiske. Cirka 29% af unge piger i Danmark har et så problematisk forhold til mad, krop og vægt, at de har risiko for at udvikle en spiseforstyrrelse. Spiseforstyrrelser er 10 gange så hyppigt hos piger som med drenge. Og de mest almindelige spiseforstyrrelser er anoreksi og bulimi. Spiseforstyrrelser i idræt kaldes også idrætsrelaterede spiseforstyrrelser. Og det er spiseforstyrrelser, der er tæt forbundet med idrætsudøverens træningsvaner. Forskellen er især, at de idrætsrelaterede spiseforstyrrelser udvikler sig i sammenhæng med træning, og ikke i så høj grad er et psykisk problem. Mens anoreksi er den mest kendte spiseforstyrrelse i offentligheden, så er den mest almindelige spiseforstyrrelse inden for idræt bulimi. Mange eliteidrætsudøvere er meget fokuseret på vægt og kropssammensætning, og de er villige til at gå rigtig langt for at blive tyndere, stærkere, hurtigere og bedre. Og det kan gå ud over deres helbred. Ifølge Team Danmark er definitionen på en eliteudøver en, der deltager i nationale og internationale konkurrencer, såsom EM, VM og OL. Og træningsmængden er typisk 10-30 timer ugentligt. Der forventes derfor også en hård træningsdisciplin og målrettethed. En norsk undersøgelse viser, at der er en overhyppighed af spiseforstyrrelser blandt kvindelige atleter på ca. 20%, og hos mandlige atleter på kun 5%. Den højeste forekomst af spiseforstyrrelser ses i de idrætsgrene, der har et krav om lav vægt, og undersøgelser indikerer, at i de idrætsgrene er det helt op til 45%, der lider af spiseforstyrrelser. For kvindelige atleter skyldes spiseforstyrrelser typisk traumatiske oplevelser, tidligere slankekur og skader, og fysiologiske ændringer i puberteten. Og for mandlige atleter er det udløsende faktor skader, overtræning og ændring i kropssammensætning. Og vi fik også til opgave at kigge på 2 forskellige idrætsgrene og ligesom se, hvad problemet med spiseforstyrrelser var i de idrætsgrene. Og der valgte vi så redskabsgymnastik og taekwondo. I redskabsgymnastik, der er der mange små piger og sådan rigtig, rigtig tynde piger, fordi det er nemlig godt, når de skal svinge rundt i for eksempel bare. Men også de der små piger, når de er ude til sådan nogle stævner, så ser de jo så nogle endnu tyndere, sådan bedre piger end dem. Og så tænker de, wow, jeg skal være ligesom hende. De får derfor sådan en helt forkert syn på den ideelle krop, og ender som regel ud i en spiseforstyrrelse. Eller ikke som regel, men nogle få stykker gør. Og i taekwondo, der når de skal slås mod hinanden, der er de også opdelt i vægtklasser, lidt ligesom i boksning. Og så jo lavere vægtklasse, jo nemmere har de så mod at slås mod modstanderen. Så der er også mange, der presser deres vægt ned, for simpelthen at ligesom kunne præstere bedre i konkurrencerne. Og så nogle gange så tager det så overhånd, og folk ender sig ud i en spiseforstyrrelse. Og så på den måde er der så forskel på de 2 forskellige idrætsgrene, hvor redskabsgymnasterne, de gør det fordi deres syn på den ideelle krop er helt forskruet, og taekwondo gør det mere for konkurrencens skyld. Cirka en tredjedel af de kvindelige eliteidrætsudøvere lider af en spiseforstyrrelse, fordi de vil forbedre deres udseende og deres vægt. Som træner og leder kan man forebygge ved ikke at få vægten til at fremstå som en afgørende faktor, og man skal hverken kommentere eller sammenligne andre idrætsudøveres kroppe. Yes, og vi har kigget på nogle forskellige holdninger til spiseforstyrrelse i idrætten. Og der er en her, hun mener, at spiseforstyrrelsen er genetisk arveligt, da hun har hørt om en i en familie skulle have det, hvorved de andre i familien også får det. Men vi mener, at ved at en i familien får en spiseforstyrrelse, så kommer der meget mere fokus på spiseforstyrrelsen i familien, og så dermed har andre i familien også nemmere ved at skabe sig en spiseforstyrrelse. DIF og Team Danmark mener, at idrætsudøveren skal have grundig information om træning, rigtig ernæring osv. uden fokus på spiseforstyrrelse. Informationerne kunne være, hvordan de kunne gøre deres præstation bedre. De mener, at ved at snakke og lære idrætsudøveren om en spiseforstyrrelse, kommer der meget mere fokus på spiseforstyrrelse, og så har de nemmere ved at oprette en selv. En norsk forsker vil gerne have krav på en vis fedtprocent for at kunne deltage i rytmisk sportsgymnastik. Så der er en minimum krav på en fedtprocent for at kunne deltage. I andre idrætsgrene kunne man have aldersgrænsen for deltagelse i konkurrencer, så det ikke kun er de unge og små tyndpiger, der render rundt til konkurrencerne. Og vi mener, at det delvis er forældrenes og trænernes skyld, hvis en teenager får en spiseforstyrrelse, da de burde være mere opmærksom på, hvad den unge person propper i munden, og de burde gøre den unge person opmærksom på, hvor skidt det er for kroppen at have en spiseforstyrrelse. Og nu vil vi så se på kroppen i forhold til den naturvidenskabelige fakultet.
Så ens daglige kost skal fordeles korrekt mellem 3 ting. Kulhydrater, protein og fedt. Og så kulhydrat. Der skal 55-60% af din energi komme fra. Og kulhydrat, det finder du i ting som pasta, ris og hvidt brød. Men kulhydrat, det findes også i forskellige udgaver. Der er monosaccharid, disaccharid og polysaccharid. Og monosaccharid, det er det mest simple sukkermolekyl, da det kun har én ring. Og det kan kroppen optage direkte med det samme, så snart du spiser det. Men disaccharid og polysaccharid skal derimod nedbrydes til monosaccharid, før kroppen kan optage det. Så derfor, hvis du bare spiser ren ting med meget sukker i, som så indeholder monosaccharid, så får du så et hurtigt energiboost, men det forsvinder meget hurtigt igen. Hvorimod du spiser ting med lidt mere komplicerede kulhydratkæder, som for eksempel stivelse, som der findes i kartofler, så får du så en længere mæthedsfornemmelse. Og det er derfor, at man siger det der med, at hvidt sukker, det er bare tom energi. Fordi det bliver omsat lige med det samme, og så forsvinder det hurtigt igen. Og så protein, der skal 10-20% af din energi komme fra. Og proteiner, det består af lange kæder af aminosyrer. Og nede i kroppen, der bliver de aminosyrekæder så nedbrudt til kortere aminosyrekæder, som kroppen så kan bruge til at opbygge nye muskler og nye for eksempel enzymer med. Så derfor er protein rigtig vigtigt for kroppen, da det er kroppens byggesten. Og man finder protein i ting som kød, bønner og æg. Det er rigtig proteinindholdige ting. Og så skal man også have fedt, og der skal 25-35% af energien komme fra. Og fedt, det finder du, eller der er 2 typer fedt. Der er den umættede fedt og den mættede fedt. Og man skal helst undgå den mættede fedt, eller den mættede fedtsyre. Og så skal man derimod spise en umættet fedtsyre, som man kan finde i ting som fede fisk og vegetabilsk olie. Og fedt er også rigtig vigtigt for kroppen, da det bliver brugt til blandt andet varmeisolation og til at beskytte dine nervebaner. Og så er der også der er energibalancen i kroppen. Hvis du indtager for meget energi i forhold til hvor meget du bruger på en dag, så vil kroppen så lære din energi som kemisk energi i form af fedt. Da fedt ligesom er den bedste energilæring, da det kan indeholde mere energi per gram end både protein og kulhydrat. Men derimod, hvis du på den anden side ikke får nok energi, vil kroppen så også begynde at bruge af dine depoter. Så den vil både den vil sådan nedbryde dine muskler, for ligesom at tage energien, der ligger i de proteiner der, og den vil også nedbryde dit fedt, for at få energien derfra. Og man kunne lave en undersøgelse for ligesom at se resultaterne af ting, ved at lave en gruppe af mennesker, hvor de kun spiste protein og fedt, og så en gruppe, hvor de kun spiste protein og kulhydrat, og så en gruppe, hvor de manglede en af tingene hver. Så en gruppe spiste ikke kulhydrat, den anden gruppe spiste ikke protein, og den sidste gruppe spiste ikke fedt. Og så ligesom se konsekvenserne af, hvad konsekvenser det har på kroppen. Ja, der findes mange forskellige typer af spiseforstyrrelser. Og den mest normale er nok anoreksi. Navnet refererer til en sygelig angst for at blive tyk. Og vedkommende har et helt urealistisk syn på sin egen krop, og mener ikke, at den lave vægt er et urealistisk mål. Det er som sagt særligt unge kvinder, der udvikler anoreksi, og især piger mellem 12 og 24 år. Og diagnosen kan stilles, når følgende krav er opfyldt. Man skal have et vægttab på mindst 15% af normalvægten, eller et BMI på mindre eller lige med 17,5. Man skal have en intens frygt for at opretholde en normal kropsvægt, og derfor skal man også bruge umodenholdt motion og måske anvendelse af appetithæmmende midler. Og så skal man have en forstyrret kropsopfattelse, altså de unge de føler sig tykke, selvom de er undervægtige, og mange har også en forsinket pubertetsudvikling. Et andet tegn for folk med anoreksi er, at de ofte helst vil spise alene, og så bruger de meget lang tid på at spise en alt for lille mængde mad. Og så dyrker de som sagt ofte overdrevne fysiske aktiviteter, men uden at fylde energidepoterne op igen. Så er der også bulimi. Bulimi det betyder oksehunger, og bulimi er en betegnelse for nervøs overspisning. Et menneske, der lider af bulimi, spiser ikke kun, når han og hun er sulten, men også af andre grunde. Og en bulimiker overspiser eller panikspiser. Og så efter at have overspist, kompenserer vedkommende så med vægtregulerende adfærd. Og det kan være, at man tvinger sig selv til at kaste op eller bruger afføringsmidler. Diagnosen kan stilles ud fra følgende betingelser.
overspisning mere end 2 gange ugenligt, og en overdreven spisetrang, og så forsøg på at modvirke vægtøgning med følgende midler som opkast og afmagringspiller. Og folk med bulimi har også en forstyrret kropsopfattelse. Så er der binge eating disorder, som er folk, der også overspiser. Det er lidt sådan det modsatte af anoreksi. De spiser helt vildt meget mad, men opdager ikke selv, at de egentlig bliver tykke. Ja, og diagnosen den kan stilles ved gentagne episoder med overspisning, og det skal være forbundet med følgende, at man spiser hurtigere end normalt, og man spiser til man føler sig ubehageligt mæt, og man spiser så store mængder mad egentlig sådan, uden altid at være sulten, og at man spiser alene, fordi man skammer sig over, hvor meget mad man egentlig spiser. Og så er der også nogen, der føler væmmelse, tristhed eller skyld efter overspisning, men de gør det alligevel. Så er der også megareksi og ortoreksi. Det er ikke nødvendigvis for at tabe sig, faktisk tværtimod, det er for at være sundere. Megareksi er, når folk overtræner og spiser overdrevet sundt, og nogle gør også brug af steroider for at blive mere markeret. Og ortoreksi er forbundet med fokus på sund kost og livsstil, i så overdreven grad, at der bliver gået på kompromis med livskvaliteten i stedet for. Sundhedsmæssige konsekvenser for en idrætsudøver på kortere sigt, det kan være træthedsbrud, det vil sige et lille brud på en knogle, ofte i form af en revne. Det kan skyldes overbelastning på grund af fejlernæring. Det kan være muskelsvækkelse, blodmangel, kramper, svimmelhed og også ofte humørsvingninger. Anoreksi kan på længere sigt føre til mulig hjertesvigt på grund af lavt blodtryk og langsom puls. Det kan føre til knogleskørhed, f.eks. knoglebrud eller rygproblemer. Det kan føre til tab af muskel, så du bliver sværere. Det kan føre til mulig nyresvigt som følge af svær dehydrering, besvimelse og træthed. Og så kvinder, der har haft anoreksi, har af og til en særlig snæver bækkenåbning, så de har besvær med at føde. Og mænd, der har haft anoreksi, kan få forringet sædkvalitet og dermed altså få svært ved at få børn. Personer, der har haft anoreksi, har langt større risiko for at dø ved selvmord end befolkningen som helhed. Bulimi på længere sigt kan føre til en uregelmæssig hjerterytme og muligvis hjertesvigt på grund af elektrolytforstyrrelser. Personer, der har haft bulimi, kan på grund af de mange opkastninger komme til at mangle kalium, hvilket øger risikoen for dødbringende hjertekramper. Det kan også føre til mulig brud på spiserøret fra hyppige opkastninger, eller huller i tænderne fra mavesyre og forårsaget opkastning, og konstant tarmproblemer fra misbrug af afføringsmidler.